Altså, jeg har fået shout-out af Storms i to gange, tror jeg, til koncerten. Yeah. Men det var sygt, at Dave, han shout-out mig out. Åh, det er rigtigt. Dave shout-out også. Ja, det var sygt. Jeg bookede Dave, jeg tror, i 2015, ikke? Mm-hmm. Så fortalte han den her historie, da han stod i Forum, at han var på vej til Danmark. Han skulle lave sit første show ud af UK, tror jeg. Og så var han i Manchester, og så lige pludselig et eller andet, så kunne han ikke finde sit pas. Så jeg tror, han tager faktisk toget. Okay, sygt. Og det siger han på scenen. Og så siger han til sidst, that's a true story, as Daniel. Åh, oh, ja. Oh. Og så var folk sådan, var det der, han sagde, Bri? Ikke? Så var jeg sådan, ja, det tror jeg. Hvorfor skulle han ellers sige det? Yeah. Så var jeg sådan, okay. Hold. Folk, der absolut skal holde deres kæft. What good for my love? Vafalon. Bedøvende herpeppe. Velkommen til endnu et afsnit. Et banger afsnit. Ja, der har vi... Det har faktisk ikke sagt det i to episoder. Ja, det er klart, at vi har optaget til den her episode, fordi vi har glædet os til den her dag. Ja, vi har en speciel gæst med i dag. Vi har en mand af kulturen. En mand, der kender lidt folk. Han har kontakter over det hele. Han er ham. Altså, han er ham i den der verden. Bro, han er grund til, at alle jer derude unge drenge har Nike Tech Fleece på. Det er han er grund til, at I lytter til UK-musik. Er det rigtigt? Det ved jeg ikke. Vi har selvfølgelig det. Jeg har været sponsoreret af det, så jeg ved ikke, jeg har ikke fået folk til at gå i Nike. Nå jo. Men han er i hvert fald det, man kalder bedøvende. Bro. Men han er grund til, at folk rummer med den stil, så. Ja, men det er på grund af, at... Bedøvende 100%. Det er det, der bruger, man. 100%. Især i dag, man. Bro, man, han kender Kendrick Lamar. Nej, jeg kender ham ikke, men jeg har interviewet ham to gange. Mm. Det var DDS, yeah. DDS Vlogs. Yeah. Hvordan startede det? Det var bare, kender du det, du var, bro? Man sad og var sådan, hvad kan man egentlig finde ud af? Kender du det? Mm. Jeg har altid været dårlig til mange ting. Jeg har altid følt, at jeg var god til mange ting, men i princippet var jeg faktisk meget dårlig til alt muligt. Og så kom jeg bare i tanke om sådan, at det var altid mig, der brændte CD'er til folk, når de skulle have ny musik. Det var mig, der puttede det på USB, gav dem, hørte de her nye sange. Ja. Så jeg tænkte, jeg er god til at anbefale musik. Ja. Og så, du ved, hver gang folk skulle shoppe, du ved, folk købte hele tiden det samme. Mm. Jeg kunne godt lide at gå i lidt anderledes tøj. Ja. Så folk var det der, jo, lad os ikke gå og købe noget. Tag lige med, du ved, det der er lidt anderledes, ikke? Føler du trendsetter? Sygt spørgsmål. Jeg ved det ikke. Jeg kan bare i hvert fald ikke lide at gå efter trends. Nej. Lad mig sige det sådan. Mm. Så er du lidt en trendsetter. Du går lidt anderledes. Jeg ved det ikke. Jeg tror bare, jeg går bare efter det, jeg godt kan lide. Ja. Mm. Men, så tænkte jeg, okay, jeg er god til at anbefale musik, jeg er god til at anbefale tøj og sådan noget. Så var der en eller anden svensk blogger, Giz, som lavede sådan noget. Hun lavede en blog, bro. Yeah. Og dengang blog, der var ikke nogen, der vidste, hvad det var. Så tænkte jeg, sygt, kan man bare lave sin egen hjemmeside? Yeah. Hvor man sådan skriver om sine dage. Nej, men sådan, hvor du bare anbefaler musik, ligesom i en soundmenu for eksempel. Yeah. Så lavede vi bare det, og så lige pludselig, så fast forward, så var der bare gang i den. Hvem var det, dig og hvem? Jeg startede faktisk med min ven Flam, som jeg har lavet sat af i fodboldprogrammet. Ja, han har været meget igennem... Han er også med i det der huset nu, den der serie. Mm. Hvor han spiller Zamel Tommy, ikke? Hvad hedder det? Han er min bror. Han er min bror. Nej, hvad hedder det? Hvad sagde du bare sådan der? Nej, han er min bror. Hvad hedder det? Og så... vi startede faktisk bare ham. Yeah. Og så senere hen kom en, der hed Damian, og en, der hed Sufjan. Okay. Og så var det også der ligesom kørte det, ikke? Og så hvad gjorde I så? I gik ud til artister der, hvor de optrådte, og så... Ja. Hvordan kom I så ind til dem? Hvordan møder du en, som Kendrick Lamar var sådan der? Shit, det var forskelligt hver gang, jo. Hvordan gjorde du første gang? Det kan jeg ikke sige på kamera. Hvad er det? Men... mange gange, så er det bare, vores første interview, tror jeg, var med Fabulous, ikke? Det er min yndlingsrapper. Okay, ham kan jeg godt huske. Og så bagefter var det J. Cole, tror jeg, det var. Er det ikke ham, der synger, go hard today? Jeg har lige spørgsmål, hvad er det, der gør, at de vil interviewe sig der? Der må være et eller andet. Jeg tror, det handler rigtig meget om, hvor dygtige vi var til det. Okay. Altså, du tænker på, dengang, da vi skulle lave et interview, der researchede vi i 3 dage. Okay, så I havde... Bare for at lave et interview. Mm-hmm. Okay. Jeg sad for eksempel, når jeg skulle interviewe nogen, så jeg så alle deres interviews. Mm-hmm. For ikke at stille det samme spørgsmål, mm-hmm, som de blev stillet før. Ja. Yeah. Det er stilet. Og rapverden er ret lille. Mm. Så når du har lavet... Du starter med Fabulous J. Cole, tror det var Wiz Khalifa eller sådan noget der. Så finder folk ud af, når du kommer til Danmark på jeres tur, så mødes med de her drenge. Du ved.
På den måde. Fordi de er dygtige og sådan noget, ikke? Og dengang så ville folk gerne lave interviews. Nu er det sådan, nej, de laver ikke rigtigt. Men hvordan fik du, man kan sige, en fod ind der i den verden? Altså, de første interviews, det var fordi, jeg havde en shabab, der hedder Majid, som der er mange, der kender ham. Han arbejder på Sony og har været manager for nogle af de største artister i Danmark, ikke? Han holdt koncerter, så. Okay. Så da han holdt Fabulous koncert den, og så derfra, så skaffede han interview, og det var også med J. Cole, var det det samme, faktisk. Og så ja. Det var den vej igennem, ja. Men han har hjulpet mange mennesker i den her branche. Så. Men så DDS er det første skridt, du tager ind i den her verden? Shout out Majid. Skud til Majid. Real, fuck Real. Fuck Real? Oh, bro, jeg fuck er en kæmpe Real-fan. Jeg ved, en af jer er Real og Barca. Det ved jeg bare. Jeg kan bedst i Real. Lige her Barca. Hvorfor Shababs altid fan af Real og Barca? Jamen, jeg er ikke fan af... Hvorfor er du fan af? Ved du, hvad jeg er fan af? Ja. Jeg er fan af Arsenal. Okay, godt nok. Forstår du? Jeg ved, jeg har noget til dig efter. Jeg har noget til dig efter, okay? Men... Det er, fordi han er rigtig stor Real-fan. Jeg hader ham. Der er en type, der ringer til mig, du ved, altså, bare fordi de har vundet. Det var ikke noget klokken 12 om natten, jeg ved at sove. Sad den 2-0 og sådan noget der. det er udvindet der. Ja. Spørgsmål er, det er den første gang, du kommer ind i verden, den der content creation-verden måske? Det er faktisk et godt spørgsmål. Har du lavet du noget før det? Når jeg tænker over det, så tror jeg, at mit første interview, kender du det, når man går i skole, nogle gange man skal lave interviews? Jeg tror, jeg interviewede ham der Rune Klan på Fisketorvet, ham der komikeren. Hvad? Ja. Rune Klan? Ja. Hvad? Jeg tror ikke, han selv han kan huske det. Det var bare sådan noget skoleprojekt. Mm. Altså, mødte du ham bare tilfældigt? Nej, vi spurgte ham, vi kunne lave et interview til vores skoleprojekt. Kan du følge mig? Okay. Og så alle steder, I kunne møde, så var det Fisketorvet? Ja, det var også der, jeg interviewede Casey, faktisk. Det er rigtigt. Ja. Ja. Men kunne du, kunne du sådan der få fred til at arbejde? Var der ikke folk over det hele, man? Jo. Ja. Ja, det var fucking underligt. Men så du kom i gang med DDS. Altså, ja. Hvornår følte du, det gik virkelig sådan der? Det gik, det gik godt med DDS. At du fik resultater ud af det. Ligesom nu er du blevet anerkendt. Var det, da det var Kendrick Lamar, han blev interviewet? Altså, jeg kan huske første gang, hvor jeg tænkte sådan, fuck, det her, det er hjernedødt, ikke? Det var der, vi lavede et interview, jeg kan ikke huske, hvem fanden var det med? Jeg kan ikke huske, hvem det var med, men vi kom på alle blogs i hele verden. Alle dem, vi så op til, Complex.com, alle de der kæmpestore hjemmesider, de poster vores interview. Og så lige pludselig, så var vores interview sådan der i hele verden. Så har man også ret. Hvordan føles det? Hvordan føles det? Det var sygt, bro, for du tænker på, det vi så op til. Det er de hjemmesider, vi læste og fik vores nyheder fra, postede lige pludselig vores interview. Okay. Kunne du godt mærke, at folk var sådan der kiggede på dig? Og så kunne jeg se, at folk skrev kommentarer, sådan der, du ved, meget positive kommentarer. Sådan der, hvor de er dygtige til deres arbejde, de er bedre end folk i USA. Hvorfor ved de så mange ting? Fordi, altså, da jeg interviewede Kendrick de der to gange, interviewsene blev dårlige, fordi han havde nøjeren over, hvor meget vi vidste. Okay, det er så han havde sådan, han holdt sig hele tiden tilbage. Sygt nok. Han var også sådan kigge over på sin manager, ligesom sådan, hvorfor ved de det her? Har du set ham der interviewen i USA? Nardwuar. Ja, det er min inspiration. Okay. Nardwuar er min inspiration, og så Charlemagne the God fra Breakfast Club. Det er min inspiration. Er det din inspiration? Lukker mange gange, så skrev folk i kommentarfeltet, de her, de er ligesom... De nye Nardwuar, okay. Fordi vi var så det der research, ikke? Stilogy. Det er syge tider, bro. J. Cole, hvad var det? Fortæl mig lige J. Cole. Ja. Hvordan? Det sjove med J. Cole er, du ved, han portrayer sig selv rigtigt, du ved, det der som verdens flinkeste menneske, ja. Og alt det der og sådan noget. Det er han også og sådan noget, det var han også. Men det sjove er, at man kunne mærke på ham, at på et tidspunkt så ramte han den. Fordi jeg kunne huske på et tidspunkt, så kom han til Danmark igen og skulle optræde. Så havde vi en aftale omkring noget interview og sådan noget, og så var han bare... Han var totalt arrogant. Jamen, det er rigtigt. Det var sådan noget... Det er sjovt, fordi han slår mig jo slet ikke som det, ikke? Nej. Og da vi interviewede ham, da han var lige kommet med sin mixtape, han var slet ikke sådan rigtig kendt der, ikke? Der var han faktisk fucking nice. Han sagde også, det er det bedste interview, jeg har lavet nogensinde. Og det er nok, fordi han ikke var opad. Det er når du rammer... der er nogen, der ændrer sig, når de kommer op. Men det er sjovt, fordi han snakker rigtig meget om det der med, at man ikke skal ændre sig, og han cykler rundt og har det der hår, og han gider ikke at købe kæder og sådan noget, ikke? Ja. Det er jo, du også hører hendes musik hele tiden. Det er også det, der... Altså, ærgerligt nok. Det kan også bare være, at man havde travlt den dag, ikke? Jeg skal heller ikke lyde sur og bitter eller et eller andet, men du ved... Jeg følte bare, det var sådan der... Bro, mange andre større artister, ja. De det der... Hvor står det? De er nice, de, du ved, altså...
en, jeg tror, de kan huske meget... en af hilser og alt det der. Kunne han huske dig fra den tid der? Ja, ja, de kan godt huske. Okay. Ja. Hvem er en som Mac Miller? Er han meget humble? Ja, han var fucking så. Rest in peace. Ja, han var fucking så. Han var faktisk rigtig nice. Han gav mig også den der vibe, at han var meget humble. Meget nede på jorden. Ja, han var faktisk rigtig nice. Mm. Men lige for at sige, give et overblik til folk, der lytter med. Sådan, hvornår foregår det her DDS sådan, årrækkerne? Oh, jeg tror, vi starter omkring 2011 eller sådan noget. 2011, okay. Ja. Så det er faktisk der, hvor J. Cole er på vej. Ja, ja, præcis. Han er, og hele den danske scene er også på vej op. Vi var jo nogle af de første til interview. Benny James, som I også har lavet. Du var Jilly, Casey, Kid, alle de der. Hvordan fik det var I... det, vi sådan der faktisk måske lavede efterfølgende, ja. I havde en scene på Distortion, havde I ikke det? Jo, vi har haft mange. Ja, ja. Hvordan foregår det? Hvordan kommer I aftale med sådan... Jamen, jeg tror bare, vi spurgte, om vi måtte lave en scene, tror jeg. Og så lavede vi det bare, og så lavede vi en, så lavede vi 2, 3, 4 rigtig mange scener. Mm. Men hvordan foregår det? Altså, er det, hvor I... Optræder du, eller... Nej, jeg er faktisk vært. Altså, jeg var faktisk alle mulige, mand. Jeg var både vært, booker, tilrettelægger, projektleder. Jeg var alt. Everything, man. Men det har også gavnet dig senere hen, at du... Haft ja, præcis. Men det har også gjort sådan, at jeg har svært ved at fratage mig ansvar. Ja, eller du ved, fratage mig ansvar, ikke? Men det er blevet meget bedre nu. Det skal man huske, hvad de skal gøre. Man kalder dig Drugs. Hvorfor kalder vi dig det? Hvorfor kalder du dig selv det? Jeg kalder jo ikke mig selv det. Eller jo, det blev det faktisk lidt til sidst med det der er. Det er fordi, vi har to, der hed Daniel med J, ikke? Mm. To serber. Mm. Og så var der en eller anden amerikaner, der blev ved med at kalde ham der Daniel Dixon. Okay. Og så var det sådan der, du var så startet, det ved jeg ikke, bro. Det var fucking underligt, ja. Der giver ikke mening. Ja, der må være en mening, men jeg ved ikke, hvad den er. Og så startede vi på klub sammen, og så ham der, vores bror Sully, der, han var sådan der, han kunne ikke finde ud af det, Daniel Dixon. Så sagde han, Dixon Duxon. Så blev jeg Duxon, ikke? Og så det var, så blev det til Dux, fordi Dux, det var lidt langt at sige. Så blev det til Dux, og så på et tidspunkt rendte vi hele tiden rundt og sagde R på alt. Så sagde vi for eksempel, skal du i Bryn i dag, ikke? No. Så sagde vi hele tiden R på alle mulige ting, ikke? Ja. J. Kroll for eksempel, ikke? Og så blev du bare til Drugs. Drugs, ja. Ja, og så blev du bare, du var Daniel, nu er det bare en ting, sådan der. Ja, det stillet. Ja. Kendetag, der er mange, der tror, jeg sælger stoffer og sådan noget. Det er rigtigt. Altså, det kunne godt lyde som en plug, der... Ja, yeah, drugs. Altså, da min manager også fremlægte, så sagde, at vi skulle lave et interview med dig. Jeg hørte ikke ordentligt telefonen, jeg hørte bare drugs. Yeah. Skal vi snakke om stoffer? Hvad sker der så? Nej, det er sygt. Drugs. Jeg har fået den der nogle gange, sådan der, jo, har du og sådan noget. Også fordi jeg er serber, det gør det endnu værre. Men når du til møder sådan noget med store virksomheder, hvad siger de så til navnet? Er det sådan, jamen, hvad kommer navnet så? De siger bare drugs. Jeg kan ikke engang sige det. Jeg kan ikke følge med. Hey, Drugs. Bro, der er et U, forstår du? Det er ikke et Y. Ja, bro. Altså, sådan kan folk ikke læse. Det er et Y, bro. Eller det er et U, hedder det. Han kommer ind, så fortæller han Drugs. Han er rigtig sjov, han kommer ind, han fortæller, så siger han, i morges, så var der en slåskamp på tanken. Hvad var det? Det værste er, Shababsne, de ser det sikkert, det her. Fordi det var sådan der efter slåskamp. Agtig, jeg prøvede at stoppe det, og samtidig med, jeg var helt buset, så jeg forstod ikke, hvad der skete. Så siger han den ene, Øv, er det ikke dig fra TikTok? Er det ikke dig fra TikTok lige pludselig? Så jeg sagde, nej, jeg har ikke engang TikTok, forstår du? Så jeg sagde, jo, det er dig. Så kommer jeg til at tænke på, det er sikkert det der interview, jeg laver med Jilly, hvor jeg siger, har du fået mange, så kan det ikke. Nå, er det dig? Ja, vidste du, det var ham? Altså forstår du, dengang jeg var meget ung, jo. Men jeg har jo lige interviewet ham, ikke? Hvor jeg spørger ham det samme spørgsmål 10 år efter, så siger jeg til ham, bror, nu hvor movien er kommet ud. Jeg så godt det der klip. Nej, det er ikke kommet ud endnu. Men er det ikke sket igen? Jo, lige sket. Der er en anden, der har spurgt Larmin. Der er en anden, der har spurgt Larmin om det. Og Larmin fik bare trippet, og han sagde, kom nu. Nej. Svært. Men hvad svarede Jilly på daværende tidspunkt? Bror, man, det har vi fået helt liv. Det har vi fået helt liv, bror, man. Iskoldsvar. Sygt, man. Hvor ligget... Også før moving kom ud. Det er sygt, ja, bro, det er sygt. Okay. Men, hvordan er Jilly ægte? Han er bare ægte. Han er bare ægte? Han er en god mand, altså. Han giver mig så meget sådan...
Han er nice. Meget for sig selv. Han er familiefar, det var, jo, det var fedt, det der interview, vi lavede. Mm. Det er halvanden time lang, tror jeg. Vi skød 3 timer. Okay. Hold da op. Ja, han er fucking nice. Ja. Bare en god mand, bro. Han er altid, jeg tror også, en af grundene til, at han er så stor, det er fordi, du ved, han har altid bare været nice. Altså sådan, han er bare good vibes. Så tror jeg, folk, du er simpelthen på København, er lille, Danmark er småt. Mm. Hvis du ikke opfører dig ordentligt, hvis du ikke er alvorlig. Nice, hvis du ikke overholder dine aftaler. For eksempel i dag, du ved, bro, jeg kunne lige så godt have aflyst, at jeg, altså, jeg buser stadigvæk. Du var helt skrevet. Du var lidt vækker til at komme. Han er stadig ikke væk med mig. Han ved ikke, hvor han er lige nu. Han ved ikke, hvad han laver her. Men kan du mærke sådan, der stadigvæk, du har lidt? Hvad tænker du? Sådan bagstiv. Ja. Er det rigtigt? Men jeg har nogle hacks, forstår du, der hjælper. Du skal bare drikke elektrolytter, før du sover, når du vågner. Elektrolyt? Ja, fordi man bliver dehydreret af alkohol. Ja, præcis. Ja. Hvis du drikker en elektrolyt, før du sover, når du vågner, så hjælper det faktisk rigtig meget. Mm. Jeg lærte det af sådan nogle svenske banats. Jeg var i Sverige til sådan en, jeg var i Sverige til sådan en morgenfest. Ikke? Det er åbenbart en ting i Sverige. Mm. Så lige pludselig, hun giver mig et eller andet, så siger hun, jeg skal ikke have det der træve. Ikke? Så siger hun, det er ikke træve, det er elektrolytter. Så siger jeg, hvad fuck er det? Så stod der sådan noget, elektrolytter, sport og sådan noget. Alt muligt. Så siger jeg, bro, jeg skal ikke sport, jeg skal sove. Så siger hun, nej, det er sådan der, så du vågner i morgen, jeg har det bedre. Og du, så gjorde jeg det, og så var jeg sådan, wow, jeg vågnede. Hvordan kan du lade en anden lægge noget i din drink? Nej, jeg så, hvad det var. Okay. Ja, man skal passe på med det. Åh, jeg har en skør. Nej, det kan jeg ikke sige. Det var men hvor vi hen, lige pludselig, vi busede på tanken, vutter og sådan noget. Ja, hvad skete der? Forklæd lige, hvad det gik. Det var bare fucked up. Jeg skulle bare ind og hente noget, du ved, den der klassiker, et eller andet blandt op med, ikke? Ja. Kommer ind, så er der bare vutter. Eller først tror jeg, de skændes, og så lige pludselig er der sådan vutter, du ved. Så er jeg sådan, hvad fuck sker der, bro? Hvem står der? Jeg busede, kender du det? Jeg forstår ikke, hvad der sker. Jeg får bare trip, jeg hader, når folk slås, ikke? Jeg var sådan, hvad fuck sker der? Og du ved, det er Shabazz mod hinanden, ham der arbejder, det fuck. Forklare, hvad skete der? Var det ham der arbejder derinde? Jeg blev sikkert hed ind som vidne, jo. Det var på kamera i lortet. Men var det 2 mennesker, der slås? Altså begyndte de at slå hinanden? Nej, det var 2-3 Shabs med en eller anden Shabab, der arbejdede der. Ja. Jeg tror, hele slåskampen... det er sygt. Prøv at se, hvis det bliver en fucking sag, det her. Nej, jeg tror, hele slåskampen, tror jeg, handlede om, at ham bag kassen vist lavede den der prædikefilm til dem. Prøv at belære dem. Ja, jeg tror, det var det, der handler om. Ligesom okay, han prøver at lave den der, hvad laver I klokken 6 om morgenen, bus og sådan. Og de kender ikke hinanden. Ja, okay. Så tror jeg bare, de har fået trip af ham. Forstår du, og sagt, hvad fuck rager det dig, hvad vi laver? Hvem er du til at dømme os? Ja. Eller et eller andet? Mm. Og så tror jeg bare, det skete bare rave ind. Og mig, jeg var det der, kender du det? Du ved, jeg har, på den ene side, jeg prøver at stoppe det. Jeg var sådan, det er fucked up, mand. Det er synd for mand. Man er på arbejde, bro. Forestil dig, du står klokken 6 om morgenen, laver dit arbejde, og kommer en vutter lige pludselig. Ja, det er crazy, det der. What the fuck, boxe, så det var helt det der ambivalent følelse. Kan du føle mig? Det var totalt ambivalent. Også bare fordi, jeg var buset. Jeg har bare lyst til at gå ind i bilen og bare... Du, men alligevel, så har jeg også det der retfærdighedsgen i mig. Hvis du ser videoen, jeg tror, den er rigtig sjov, faktisk. Fordi mig, der prøver at stoppe, og så går jeg over og tænker, fuck, rager det mig. Lad dem bare butte hinanden. Mm. Og så bagefter, tager lige sammen. Og så går vi ud, og så siger han, nej, det var ikke dig fra TikTok. Efter en butte, forstår du? Ja. Det er en butte, mand. Shababs, de er for sjove til mig. I forhold til distortion og sådan noget, er det igennem, du mødte Stormzy? Nej. Hvordan mødte du Stormzy? Jeg har en rigtig god ven, som hedder Christoffer, som har lavet alt muligt, før jeg har lavet alt mit, ikke? Mm. Han fucking nice. Mm. Han er faktisk i bestyrelsen i Distortion. Han er direktør i Pumpehuset, det der venue, ikke? Mm. Og en mand, som virkelig har været fucking nice for mig. Han har givet mig kontorplads, for eksempel. Jeg havde ikke noget kontor, så kunne jeg bare være der gratis, ikke? Og arbejde derfra og sådan noget. Så en dag, så siger han, hey, du ved, lad os lave noget med UK-musik, fordi han har altid været op stor på grime og sådan noget. Yeah. Og så sagde han, skal vi ikke booke ham her Stormzy og ham her Big Nasty? Det var før, Big de var Nasty, det var det der, det vi snakkede, det 2015, tror jeg, det er, ikke? Big Nasty, han var stor før, så han er ikke så smart, han er ikke... Er det ham, der er rigtig stor? Jo, ham der. OG. Ja. Og jeg kunne ikke rigtig lide hans musik, men det kunne Christoffer, og så var sådan, så viste han mig den der video, den der på parkeringspladsen, den der shut up. Nej! Det var, okay, så var... Så, du ved, så var jeg sådan, sygt det der, det lyder jo hjernedødt. Ja. Så bookede vi ham. Bare sådan der på én video. Vi har set én video, så tænkte vi, lad os bare booke ham. Okay, sygt nok. Men han var ikke... til sådan noget helt sparepris. Men var han ikke verdenskendt på det tidspunkt? Nej. Han var lige på vej op der. Okay. Og så tog vi faktisk til Kroatien for at se ham. Mm. Han skulle optræde til sådan en festival. Mm. Outlook, tror jeg, det hed. Og så interviewede jeg ham der.
i Kroatien, og så der, fordi vi skulle bruge det som promo til vores koncert. Okay. Og så kom han og optrådte. Det var en syg koncert, fordi det var sådan noget Chili optrådte, Jamaica optrådte, DC optrådte, hvem var der mere? Ice Kid og Cannibal. De var warm-up for Storms i den dag. Crazy. Og det skulle jeg faktisk, ja. Backstage, den var helt proppet. Så hvad så nu? Du bare han shop up nu, eller hvordan? Det der var med det, der, at vi bookede det der. Og så hver gang han kom til Danmark, så bookede vi show. Så begyndte han at blive for stor, så var det lige pludselig Live Nation, der bookede det. Men okay. De ville gerne have, at jeg var ligesom samarbejdspartner, så der stod altid DDS logo, hver gang vi lavede noget. Og han blev jo bare større og større, og vi har bare et fedt venskab. Du, altså han er jo nice, han er jo... Det der med Storms, han er ligesom en af shababsene, bare sådan okay. Stilet. Så bare hver gang han har været i Danmark, så har vi bare hooket op. Altså hver gang, faktisk næsten hver gang han har været. Undtalt en gang faktisk, der var jeg i Montenegro, da han optrådte første gang på Roskilde. Så jeg kan huske, at jeg stod op. Nej, jeg kan huske, der var et eller andet nummer, der ringede til mig, imens jeg var i Montenegro. Jeg kigger til fjern det der, ikke? Dagen efter, jeg kigger til ham, der har ringet på FaceTime. Så tænker jeg, fuck. Man afviser bare Storms opkaldelsen der. Bare sådan der. Nej, det var sjovt, fordi jeg tror, han ringer bare for at høre, hvor er du henne? Sådan nå, okay. Der, efter koncerten. Yeah. Han er en god mand, bro. Han er sådan en, du ved... Du kan tænke på, at jeg er jo ældre end ham, jo. Okay. Så selvom han ser meget ældre ud, end jeg gør. Han er også større også. Yeah. Så. Men vi har sådan en rigtig ægte sådan der venskab. Mm. Jeg kunne huske, altså for at vise dig ligesom sådan der... Vi var i O2 Arena, jeg havde lige interviewet ham, og så var jeg inde og se Krypton Conan. Og så kan jeg huske, hvor vi står deroppe. Eller jeg står i publikum, han står oppe i sådan noget VIP. Og så lige pludselig, så kan jeg se, der er en eller anden, der gør sådan et eller andet. Og så kigger jeg op, så er det ham. Så gør han sådan her, kom. Ja. Så kommer jeg op i VIP, så står alle mulige. Jeg tror sådan noget, Burner Boy står der. Alle mulige. Der står alle mulige, ikke? Var du nervøs? Ærlig? Nej, for det der er med mig, ikke? Jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det. Jeg er næsten aldrig starstruck. Okay. Næsten aldrig. Det er en god ting. Jamen, jeg synes bare, mennesker er mennesker. Mennesker er det rigtige. Ja, det er rigtigt, ja. Og så kommer jeg derop, og så er jeg sammen med ham og sådan noget. Og så kan jeg huske, du, jeg tror, han var blevet single. Men det var også for, som historien for at vise, hvad Storm siger. Han snakker med en eller anden banat, hun er fucking streng, ikke? Og så, du, så går jeg til ham, og så siger til ham, bro, hvad laver du med hende der? Du Storm siger, alle ved, hvem du er. Hun er også streng ud over det, ikke? Så siger han, hvad mener du, ikke? Så siger jeg, fjern en lille produkt. Du kan lave nogle skøre banat, ikke? Og det er rigtigt nok, siger han så, ikke? Så kommer vi ud, så kommer vi backstage. Jeg tror, jeg er den eneste hvide fyr backstage, ikke? Jeg kommer gående med et camouflagejakkesæt og en orange jakke med en kæmpe pels, ikke? Jeg kommer gående med Storm, så jeg kan huske, han siger til alle hele tiden, også ham der, Tingo, skrætata, ham der. Var han der? Alle var der. Man like, man, hvad er det nu? Og jeg går med Stormzy, og jeg er den eneste hvide. Jeg er den eneste hvide, og jeg ligner sådan en russisk legemorder, ikke? Med det der zat, jeg har lagt. Kommer gående der, han laver hele tiden det der, that's my man, Dan, og sådan, og jeg skulle hilse på alt det der. Og de der, de bliver forvirret, tænker, hvem er ham der white dude, som Stormzy går med? Han ligner det der, ikke? Og du stilede det der, faktisk. Jeg ligner sådan en Van Damme-film. Og så er folk for lidt det der, hvor er hans nye bodyguard, det er lidt her, fordi du skulle shoot min film, jeg viser dig billedet bagefter, ikke? Okay. Og så... Vi smækker billedet op, kan vi det? Og så bare for at vise ligesom vores venskab, så kan jeg huske senere på aftenen, så går han over til mig, så siger han, yo bro, tak for at du sagde det der tidligere. Så siger jeg, hvad mener du? Det er nice, du tør at sige det til mig, ligesom jeg har også folk, fordi jeg er blevet kendt nu, så tør de. Ja, så han er yes, man. Så tør de, yes. Ja. Så siger han, det er fedt, du siger sådan, der fjerner lige hende der banan, det er rigtigt, hun er også streng, og hvad laver jeg, og det er rigtigt folk, du ved, de kan genkæmme, og lige pludselig tager et billede, du ved, ikke? Så det er, jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det, men det er, at jeg tør det, du ved, det viser også vores venskab, kan du føle mig? Ja, så der er ikke det der, der er ikke noget filter eller noget, det er ren ærlighed mellem jer. Du kan også se sådan der, du ved, til Royal Arena, da han shouter mig ud, og så svinder han mig også til, så siger han, jo, han siger sådan der, you fucking cunt. Han siger et eller andet i den stil, ikke? Hey, Dan, han svinder mig til, ja, et eller andet, you fucking dickhead, et eller andet. Det var, men det er kærlighed. Hvordan føles det? Jo, det der, det var skummelt, kan jeg huske. Jeg kunne huske, jeg fik det der lidt fjernet. Jeg kunne huske, jeg rækker fuck til ham. De puttede det der lys på mit hoved, jo. Ja. Bro, ved du, hvad der er hjernedødt ved den historie, ikke? Det er slet ikke alt det, der I tror. Ej. Okay, prøv her. Okay. Jeg er derinde, ikke? Okay. Jeg ved, hvor min ekskæreste sad. Fordi jeg... Nej, men prøv at det her. Det er, hvor sygt det her, ikke? Jeg ved, hvor min ekskæreste sad, fordi jeg havde skaffet billet til hende, så jeg ved cirka, hvor hun sad. Men da jeg kom derover, kunne jeg ikke finde hende. Jeg kunne ikke se hende. Ikke også?
Stormzy ved ikke engang, at jeg er inde i Royal Arena. Okay? Hold godt fast. Op fra scenen af, der er 15.000 mennesker, okay? Peger han mig ud. That's crazy. Ud af wow. Og jeg vidste godt, i hvilken sektion min ekskæreste sad. Jeg kunne stadig ikke se hende, selvom jeg var i crowd. Jeg kunne ikke finde hende sådan der. Ja. Han holdt øje med, hvor du var. Bro, vi snakker. Ud af 15.000 mennesker, lige pludselig siger han i mikrofonen et eller andet. I wanna shout out this dude, who he's been with me from day one. Et eller andet, sådan noget. Big man Dan, et eller andet. Og så peger han på mig. Du ved, is it you in the orange? Du ved, sådan der. Og så var jeg sådan der, what? Og så peger det der lys, du ved, ikke? Ja, det der ligesom det der Snapchat-lys, I har her. Bare zap, lige i mit hoved. Og jeg kan bare huske, jo, hvor fuck. Jeg var det der fjern der lige, du ved, ikke? Man bliver også glad for det. Fucking hjerne, det er shout out. Han giver dig, ja. Men også sådan lidt, fjerner lige pludselig, alle glor bare på en. Og så kommer der en eller anden mand, eller en eller anden gjaldem, du ved. Hun kommer over, hun siger, hej, det er fra TV2 News, så siger jeg, ja. Må jeg interviewe dig? Hvorfor shouter jeg? Så siger jeg, fjern dig lige, men lad mig nyde min koncert, du ved. Ja, men jeg vil gerne interviewe Storm, siger jeg, ja, men det kan du snakke med hans manager, hvad snakker du til mig for? Super fuld random sådan der. Ja, det var fucked up, det der. Men hvad sagde folk efterfølgende rundt omkring der sådan? How do you know Storm? Underligt, kender du det? Ja, det var sådan, sådan noget whack shit. Hvordan kender du Stormzy? Nå, stiller et mærkeligt spørgsmål. Han er nice, bro. Jeg har ikke set dig. Laver du mange damer? Hvem er mig? Sådan der, han tog, man. Han trappede mig. Du laver mange damer, gør du ikke? Ja. Det er umuligt, du ikke gør. Han er i gang med at fylde vand til dem, der lytter. Nej, du laver mange damer. Nej, bro, overhovedet ikke. Du gør det samme med Gilly. Jeg må også gerne stille dig det. Bro, folk tror, jeg siger, at jeg ligner Gilly. Det er fucking underligt. Nej, du gør ikke. Jeg ved godt, jeg ikke gør, men jeg har fået den mange gange. Det er fucking underligt. Jeg tror, det er, fordi vi har lidt skæg her og grønne øjne. Jeg tror, Gilly, han har fuld skæg nu, jo. Han ikke det? Plus det der Soleil-ansigt, ikke? Ja. Tager du meget Soleil? Nej, men jeg tog i går for første gang i 5 år. Okay, stille. Det er, fordi jeg var til frisøren, jeg synes, jeg lignede sådan en helt crackle. Ja. Så tænker jeg, fuck det, du, nu gør det. Meget rart, du. Nej, men jeg har jo ikke gjort det. Jeg gjorde det i gamle dage. Men nu har jeg altid rejst omkring januar og december og sådan noget, og fået naturlig normal sol, og så holder det der sygt, ikke? Min sol, det der farve, den holder, bro, vi snakker 4 måneder eller sådan noget. Okay. Jeg synes, det er så godt. Ja, bare det der after, hvad hedder det der after the sun? After the sun. Hallo, lad os lige snakke lidt om fodbold. Du har et program sat af. Ja, ikke mere. Selvfølgelig havde du, ikke? Ja. Hvad var det for noget? Der var en ude for TV3, der hedder Niklas Lind, fucking legende, man. Fucking god mand. Han har altid fulgt med i det der DDS, vi lavede. Så sagde han, I fucking gode til at lave interviews. Og så sagde han, kan I ikke lave den slags interviews med fodboldspillere? Og vi var meget, jeg kunne huske, jeg var meget aktiv på min Facebook omkring fodbold. Nogle gange, jeg lavede et opslag, hvor jeg svinede Real til, som altid. Og så fik den sådan noget 300 likes og kommentarer på Facebook og sådan noget. Og så var han sådan, du jo, nogle af mine ting, de fik mere end det, de lavede. Okay, sygt. Og så var det sådan, kan du ikke lave de interviews med fodboldspillere? For fodboldspillere er de mest lukkede mennesker. Ja. Helt lukket, ikke? Især på det tidspunkt. Ja, det bliver værre og værre, ikke? Stadig. Især i Premier League, fordi... Men bro, fodboldspillere har sådan... Jeg føler, de har bedre connection nu, fordi de... Bro, de signer deres liv væk til klubben. Nej, bro, du skal huske, i 80'erne, ikke? Der røg folk smøger i omklædningsrum, eller i 90'erne bare. Og Buzo Biro og sådan noget der, inde i systemet. Så prøvede vi bare at lave sådan 3 prøveafsnit. Så jeg kan huske, vi lavede det første med Risa, nummer 2, tror jeg, med Sanka, nummer 3, jeg kan ikke huske, nummer 3 var. Og så boomede det bare, og så var det sådan, vi bliver nødt til at have skrive kontrakt med jer, ikke? Stil. Vi lavede faktisk de første 3 afsnit gratis, bro. Hvad? Ja. Okay. Sygt. Ja, for at bevise vores værd, ikke? Det er jo det, der er med det, når du kommer fra, som shababs og sådan noget. Det er blevet meget bedre nu, men det er en lukket branche. Ja. Du skal ofre. Skal lige ofre lidt for at vise dit værd? Ja, Jens og Peter, det er lidt nemmere. Det er det. Det er det. Nej, det er det, bro. Det kan vi komme udenom. Det er det bare. Men så du satte ikke i gang. Så lavede vi det bare. Det var sindssygt. Ja. Vi rejste rundt i hele... Det var dig og, hvad hedder han nu? Flam. Ja, vi rejste bare rundt i hele Europa og lavede interviews med fodboldspillere. Ja. Det var ligesom... Bro, hvis du spurgte mig 5-6 år før det, så havde jeg lavet det gratis. Altså sådan der, fordi jeg... Det er jo, prøv at tænke over det. Du kan lide fodbold. Du rejser rundt i Europa, du er på stadion, du interviewer, du er hjemme hos dem. Det var fucking hjerteligt. Men det var også hårdt, bro, fordi du, som altid, hver gang jeg har lavet noget med interview, så har jeg altid gået rigtig meget op i at lave et ordentligt interview. Yeah. Research only, sidde mange dage med det og sådan noget. Og det var også hårdt, men man var hele tiden væk.
flyve frem og tilbage. Det skal ikke lyde som om, jeg ikke var privilegeret, det var jeg, men spørg en model, for eksempel, der flyver meget rundt og sådan noget der. Det er ens hoved, du ved, altså man bliver træt. Ja. Men det var nice, det var fucking nice, og jeg vil ikke være det foruden, og det, jeg tror også, det er det mest populære, jeg nogensinde har lavet, ikke? Mm. Vi vandt en TV-pris på det, og folk siger stadig den dag i dag, ja, jeg tror, det er alligevel været det 5-6 år siden. Den dag i dag siger jo folk stadig, når jeg møder om sådan der, åh, kommer der ikke, så er det af, kommer ja, der ikke. Det er der, jeg kender dig fra. Ja, ja. Men det er også det, de fleste, sådan der, ligesom jeres generation, der er ikke særlig mange, der ved, jeg lavede for eksempel DDS. Ja, altså for eksempel, jeg elsker fodbold, jeg følger rigtig meget med i fodbold. Hvem er du fan af? United. Fucking skrald. Hvad du er? Vent. Du har en Atletico-trøje på, bror, mand. Glem lige det der. Hør det lige, men I blev røvet rundt i Real Madrid, jeg ved ikke, hvor lang tid. Svarer, mand. Kommer den der? Ja, der vandt Atletico, men I var også heldige. Okay. Hvad, du har kommenteret Champions League? Ja, det har jeg. Champions League finale, faktisk. Hvad er det? Altså, kommentator. Vores manager, han sad og så de der kampe, så sagde han, jeg slukkede den ene kommentator, gik over til deres, og hørte deres, det var det sjoveste. Det var meget sjovt, faktisk. Det var meget sjovt. Vi sad jo bare inde i en boks, og så kommenterede vi Champions League finale. Jo, ham der, var på en TV-kanal, eller hvad? Ja, på Viaplay. Okay. Så du har været grineren at høre, ja, mig. Ja, det var sjovt. Ja. Fuck, hvor jeg synes, det var fint nok. Men sad du i... Nej, vi sad ikke. Det er det, der var med det. Vi har til gengæld lavet kommentering af en Brøndby FC-kamp på stadion. Okay. Det var fucking grineren, for der kunne du mærke stemningen. Og du ved, der er det der legendariske klip, hvor ham der Mukhtar, han laver det der frispark, hvor han skal til at skyde. Vi snakker sådan noget fucking 40 meter ude. Så siger vi sådan, hvad laver ham der? Er du gal, en arbejde? Hvorfor skyder han derfra? Hvad har han tænkt sig? Og så shooter han den, rammer han, overlægger af. Ikke? Så kan jeg huske, vi siger et eller andet, fuld sygdom og sådan noget. Og det der klip, ikke? Det fløj bare ud alle steder. Alle var sådan der, hey, I skal kommentere alle kampe. I skal jo, det er lige meget, hvad for en det er. Jeg skal ikke lyve, ikke? Ja. Nogle kommentatorer, det er lidt tørt. Ja, nogle gange. Men savner det der... Det der Shabab, jeg synes, eller... I skal lave det. Sådan nogle der unge. I skal lave det? Ja, jeg synes, I skal kommentere, du ved, fodbold. Ja, bror, jeg kunne godt. Fordi er I klar over, hvor populært det vil blive? Ja, det tror jeg faktisk også. Jamen, fordi det er alt for formelt, følge. Angrammæssigt. Ved du, hvad I skal gøre? Jeg synes, I skal lave live, det der, ligesom... Har I prøvet det der, hvor I ikke kan nå til kampen, så hører I den på radioen? Ja, kampen? Ja. Det der skal I lave, synes jeg. Kommentering af fodbold, du ved. Ja, Ronaldo. Sådan der, til folk på radio, sådan at de kan ikke nå at sjuve kampen. Det er jer, der kommenterer, hvad der sker. Hvis I ser med, der er nogen, der kan gøre det muligt. Hvad har det? Ja, ellers skal jeg nok kunne give op med folk. Helt varmt. Ja. Fordi, altså, du ved, dansk fodbold, ikke? Det er ikke, fordi jeg siger det kød, men nogle gange, jeg skifter til arabisk kanaler, fordi ham, der kommenterer... arabisk til tomskjørt, bror. Martinelli. Ja, Martinelli. Martinelli. Det der med dansk fodbold, ikke? Jeg er ikke rigtig sådan rigtig set det. Jeg har lige været til møde med TV3 faktisk i sidste uge. Jeg har pitchet et program til dem til Superliga. Okay. Og sådan, fordi jeg vil gerne lave et program, sådan så at de der shababs, der normalt ikke ser Superliga, begynder at se det. Ja, ja. Det er bare en lille smule mere, end de gør i foråret. Nu ser de det overhovedet ikke, ikke? Mm. Og så var de sådan, at de synes faktisk, det var et nice koncept, og nu skal vi snakke om det igen, ikke? Mm. Det håber jeg bliver til noget, men det er først efter sommer. Hvis det skulle blive til noget, sagde de, så er det først efter sommer, ikke? Mm. Det kunne være, at man skulle have jer med i det også på en eller anden måde. Ja. Shit, du, du ringer bare, bror, mand. Du er en mand af planer. Stilet, mand. Nå, det bliver man nødt til, bro. Ja, ja. Også bare, du ved... Er du brug for en assistent? Nej, jeg har faktisk det værste af. Jeg har faktisk altid sagt nej til det der... Jeg har faktisk... Jeg mangler jobs. Praktikant. Jeg har det eneste praktikant, jeg har haft, ikke? Jeg har haft sådan tre shababs, ikke? Jeg har haft sådan tre shababs. De fik 12 i deres eksamen. De lavede en hjemmeside til mig i deres skoleforløb, ikke? Mm. Men hver gang, der har folk, der var PA og personlig assistent og alt det der, og sådan praktikant, jeg har altid sagt nej, faktisk, fordi jeg føler... Jeg har ikke tålmodigheden til det, og jeg føler sådan, jeg føler ikke, jeg vil lære folk noget. Og plus, jeg vil også føle, det var sådan, du... Jeg tror, du... Altså, med det, du forklarer, men du har sikkert rigtig mange ting, som du bare ikke lægger mærke til. Du tror sikkert, det er normalt, det du kan, men det er ikke normalt. Ja, men det er sådan, du ved, jeg har altid... Det er underligt. Jeg burde have sagt ja, tror jeg, men jeg har bare altid sagt nej. Var en e-mansør, måske? Ja, og det er også... Når man arbejder på den måde, så bliver man bare lige pludselig bare ramt af stress, ikke? Ved du hvad, jeg tror, du er god til at få jer. Hvad mener du? Det er sjældent, en person siger nej til dig, fordi du er god til at forhandle. Jeg tror, jeg er rigtig god til at forklare, hvorfor man burde gøre, hvad man burde gøre, hvorfor jeg gerne vil have. Altså sådan, altså jeg er god til... Har du nogensinde været en aftale, hvor du har været sådan der, shit, man, sygt, at jeg fik lukket den aftale? Ja. Ja, selvfølgelig. Altså, klar lidt, altså den der måde, vi lukkede Sarais første aftale, det var for hjernedødt, jo. Ja. Det var jo ved at ikke at blive til noget. Okay.
vi fik faktisk en mail, hvor der stod sådan en lang mail, og sorry, det kan ikke blive til noget og sådan noget. Så det var faktisk... Så, du ved, og jeg blev ved med at sige til Flam, slap nu af, det skal nok blive til noget og sådan noget, ikke? Så, og så fik vi mailen, så sagde han, se, sådan, du var for grådig, du tager han til mig. Ja. Nu, prøv at se, jeg har sagt op på mit arbejde, chuf, vi sidder uden noget nu og sådan noget, ikke? Ja. Så klokken er 1, da vi får den, det er fredag, ikke? Så siger til ham, slap af. Jeg har en plan. Så siger han, hvad er planen? Kan du ikke se, der står? Så sådan en her mail, manden er ked af, at vi ikke kan lukke en aftale. Så jeg vent. Så tog vi op på kontoret klokken 3 om eftermiddagen, fredag. Folk er på vej hjem til weekenden med spørgerne og alt muligt. Banker på døren og sådan kommer ind. Han tror, vi kommer for at sige farvel, ikke? Yeah. Det var efter de der 3 prøveafsnit. Der er ikke nogen, der kender den her historie. Den er meget god. Og så siger han, hvad så? Det var sgu ærgerligt, det ikke kunne blive til noget og sådan noget. Så siger han, nej, hør. Vent lige dig lidt. Luk lige døren. Siger han, hvad mener I? Altså, enten så du ved, frigiver I budgetter, vi booker vores egen kamerafolk, og det der. Eller læg lige, jeg kan ikke sige beløbet, de der lapper oveni, og så kører vi. Så kigger han. Okay, det havde jeg ikke set komme. Jeg har lige brugt en time på at lave den her mail, og jeg vidste bare, at jeg er ked af, hvis, altså, jeg ved i det nye shit. Han var sådan der, jeg ved ikke, skud Flemming, fucking legende, ikke? Og så går han over til top-cheferne, henter dem ind i lokalet, og så siger de, hvad laver I her? Du ved, ikke? Ligesom, de synes, vi var irriterende. Og så lukker de døren, så siger han Flemming, ligesom, det er sådan her, sådan her. Og så kigger ham der. Det her, det er sygt der, så kigger han. Så siger han, okay. Du ved, vi kan godt lave aftalen, men de her 10 punkter, der står her, ikke? Hvis de skal holdes i kontrakten. Hvor, og så kigger jeg på Flam og siger, det kan vi ikke. Uagtet hvor mange parter I giver os, så kan vi ikke sige ja til de her ting, der står i kontrakten. Mm. Var det krav, og så spørger han mig helt kold, ikke? Mm. Det må normalt det står, du skal gøre på mail. Så siger han, hvor mange af dem kan I acceptere? Okay. Så kigger jeg. Så siger jeg, det kan jeg ikke svare på lige her. Så var han ved at gå, ikke? Ej. Han er sygt at forhandle ham der. Ja. Og så siger jeg, men lad mig skrive det på mail. Så siger han, okay. Og så har de travlt, så vi smutter det. Så kigger Flam på mig og tænker, måske vi får den der fucking aftale. Så skriver jeg på mail, at 2 af tingene kunne vi ikke acceptere ud af de 10. Ikke? Mm. Mm. Og det er fint nok. Jo. Og grunden til, at han gerne vil have de der ekstra ting, det var fordi, vi spurgte om ekstra parter. Ah. Så han vil gerne have den der, ligesom, at han også har fundet ud af det. Yeah. Og så... så skriver jeg, og så det, der irriterede mig, det var, der går, jeg tror, der går 10 minutter, så siger han OK. Skulle jeg bare have sagt ingen, jeg ved. Ja, ja. Så var du? Ja, ja. Han siger OK. Det er normalt, der skal lige gå en halv dag, ja, ja. Fordi de skal lige tænke over det. Nej, men 10 minutter, bare OK. OK. Det kan fuld stress. Men OK er også crazy. Ja, ja, men til gengæld, du ved, så lavede vi også kontrakten, ikke? Ja, ja. Men OK, så gik vi derfra, bro. Jeg får kuldegysninger. Så gik vi derfra, og så var det ligesom vores, det var sådan der live ændret for en stund, ikke? Fordi så skulle vi lige pludselig, altså så skulle vi ud i Europa og flyve rundt og sådan noget. Det skræmmende er det, ikke? Det er sygt. Men det er også det, du var, jeg sagde til jer før, du var sådan, når I sidder i de der situationer, folk, de prøver bare at sukke folk, især når man kommer fra de steder, vi kommer fra, ikke? Der er det sådan, lige meget hvor stort det er, I kommer til at lave, så vil de der... duty-jakkesæt, de vil altid bare kigge og sige, ja, det er bare shababs og sådan noget der. Mm. Så jeg, hvad mener du, vi har, vores TikTok har mere fucking views og followers end hele jeres tv-station. Ja, ja, ja. Så er det, hvad jeg mener? Altså sådan. Så det, jeg synes bare, det er ærgerligt. Og jeg håber på et eller andet tidspunkt, at folk, de får, de får det, de er værd, og du ved, alle de der ting. Men det kan jeg sådan. Noget, jeg har glædet mig til at spørge dig om, det er, hvordan fanden får du en fodboldtrøje i FIFA? Hvordan gør du det? Det er hjerne, det. År efter år. Vi lavede det 2 år. Bro, det er også... Det er hånd på hjertet, ikke? Jeg tror, jeg lavede et interview, tror jeg, til Euroman omkring det, ikke? Ja. Hvor jeg også siger, jeg har lavet mange syge ting. Men det synes jeg selv. Men det var det sygeste. Fordi forestil dig, vi har et futsalhold, bare shababs. Ja, ja. Det er bare det der, ligesom I har et hold. Ja, ja. Man har spillet det hele livet, det der spil. Det er 100 millioner mennesker, der spiller det i hele verden, ikke? Mm. Mere, tror jeg. Ja, de siger det der omkring, du ved, eksponeringsmæssigt. Ja. Og så min bror, han tænder fucking det der foot. Og så vores trøjer inde i spillet. Det er fucking sygt. Men har I aftalt det med dem? Ja, det er kontrakt. Og alle har jeg. Alle kan få jeres trøjer. Det var en af de mest brugte trøjer i FIFA, fandt jeg ud af, fordi min bror blev ved med at sige...
hallo mand, hver gang jeg prøver at vælge trøjen, jeg kan ikke vælge den. Det betyder, at ham den anden har valgt den. Ej. Og så spurgte jeg på et tidspunkt FIFA sådan der, har I nogen tal på det? Og så var han sådan helt fortroligt, du ved, sådan, det er en af de mest brugte, sådan der, viste han mig. Det er sygt. Var jeg sådan, wow. Det handlede bare om, de lige pludselig en dag, så skrev, jeg har jo haft et samarbejde med FIFA før. Mm. Jeg har lige interviewet Ejske, det var også mig, der hjalp det, ham. Det er det, hjalp ham lidt med at få ham ind i FIFA og sådan noget. Det er du dum eller hvad sammen? Ja, ja, lige præcis. Skud min bror Ejske. Du var forbindelsen mellem FIFA og ham? Ja, præcis. Der var noget, de spurgte mig, og de ville lave noget med noget dansk musik, så anbefalede jeg ligesom Ejske, og så du ved, bam, bam, og så var der noget med, at de prøvede at lave en sang til det, men så fungerede det ikke, så tror jeg, at du dum eller hvad, passede rigtig godt. Ja, hans sang passer rigtig godt. Ja, vi har lige snakket om det i den der podcast, jeg lige har lavet med ham. Skud til Ejske. Han er fucking nice. Hvad hedder det? Han er også en af de der, der bare er sig selv fra dag et. Oh, ja, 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 det er han. Det kan jeg bekræfte. Jeg kender ham. Ja, og så, hvad hedder det? Bro, så lavede vi bare designet trøm. Ved du, hvad det var sygt? Det var sådan noget, de kommer til os lige pludselig sådan der klokken 5 om eftermiddagen, så siger I skal være klar med trøjen til i morgen. Altså, vi snakker helt designet. Men ikke bare designet, du skulle også... Tryk den og sådan noget. Nej, men du skulle putte den ind i sådan et system. Ja, okay. Sådan så, at det passede, sådan så, at det kunne blive lagt ind i spillet. Mm. Okay. Og det er jo ikke bare at lave et note. Der skulle du have en professionel grafiker til at lave det der. Mm. Du ved, ikke? Hvordan kommer du ind hos FIFA, eller hvad kan man sige? Hvordan starter samarbejdet med dem? Det er sjovt, du siger det, fordi jeg fik en mail. Ja. Jeg tror, den danne landede i spam, faktisk. Jeg tror, det er sådan noget 4 år siden. Det er så irriterende, når det der sker. Ja. Jeg tror, det er sådan 4 år siden for en mail, og den lander en dag i spam, så åbner jeg med og kigger til en eller anden, der siger eller med FIFA, så sletter den bare. Nej! Jeg tror ikke, det var rigtigt. Bro, du er meget sådan kynisk. Du, altså. Men jeg troede, det var fake. Okay, okay. Jeg troede, det var fake. Han skal altid være sådan, han gør bare ting, og bro, så ender nej, det ud med det. Jeg troede, det var fake, bro. Ja. Altså, hvorfor skulle FIFA kontakte mig? Ja. Og det syge er, at det og første år var det sådan noget, hvor vi skulle til London og sådan noget. Vent. Det er der, hvor du var Arsenal for en TV, ja? Nej, det var en anden gang. Okay, det skal forklare mig efter, okay? Jeg skal lige have en kontekst her. Så du fik en mail for FIFA året før, og den slettede du bare? Eller hvad? Ja, den første mail, jeg fik fra ham, slettede, fordi jeg troede, det var fake. Ja, og så fik du sådan en... Og så fik jeg sådan en reminder-mail. Hey, har du fået min mail? Ah, okay. Og så kunne jeg se, okay, der er fucking en fra FIFA, der skriver. Ja, det er sygt, mand. Og så inviterede de os til London med alle mulige fra hele verden. Mm. Kom vi derover, alle mulige var der, Van Dijk var der, alle mulige, Ian Wright, Kaka kom, kan jeg huske. Bro, du lever et skørt liv. Mødte du Van Dijk og Kaka? Nej, men jeg mødte Trent Alexander-Arnold inden i, hvad er det for en podcast, jeg fortalte her forleden, den historie, hvor jeg møder Trent Alexander-Arnold inde i elevatoren. Wow. Siger ligesom, hej. Og så jeg tænker ikke over det. Så siger jeg til ham, yo, nice watch, du ved, ikke? Ja. Og så kan jeg se på ham, han tror, jeg er ved at robbe ham. Nemmer. Det der, han får nøje ham på. Ja. Der er rigtig meget i UK, de der fodboldspillere, de bliver robbed hele tiden. Ja. Også især, der er indbrud og sådan noget. Ja. Så i det, jeg siger, nice watch, inde i elevatoren, så kan jeg se, hele hans ansigt ændre sig. Ja. Så jeg sådan, og jeg kan ikke rigtig sige til ham sådan, du ved... Nej, det var ikke på den måde men, så det hele det bliver fucking akavet, så laver han bare git ud af elevatoren hurtigt, ikke? Det var totalt akavet. Fuck. Ja, det var fucking akavet. Jeg tror, jeg fortalte det her for noget i en eller anden podcast, jeg kan ikke finde, hvordan det var. Fucking underligt shit. Og det var et crazy liv, man. Bro, jeg har tænkt nogle gange, ikke? Så jeg tænkt sådan der, uden pis. Men jeg er ikke så meget til det der, du ved, som sagt, jeg laver ikke særlig mange interviews, men sådan, jeg har overvejet på et tidspunkt at lave sådan en bog omkring alle de der rapper, jeg har interviewet fra USA og sådan noget. Og hele din karriere, om ligesom ting omkring det, ja. Som du også sådan noget med Kendrick, du ved, sjoveste historie. Jeg er i store vækker, jeg ser på et tidspunkt en banan, og så på et tidspunkt efter koncerten, jeg står og snakker i telefon, hun står her, så kigger jeg, så kan jeg se et eller andet, så Kendrick, han prøver at lave hende. Ja. Han prøver at halde på hende sådan der, ikke? Ja. Jamen Kendrick? Ja, så det, jeg vender mig om, så kigger jeg, så kan han se, at det er hende, jeg ser. Ja. Så ser han, og jeg har lige lavet interview med ham. Ja. Han laver den der, åh, oh, bro, sorry, ligesom. Maja flækker bare, ikke? Jeg tænker, kan du glemme mig at prøve at lave min banat, ikke? Jeg siger til ham, det er fint nok, du, bro. Jeg ved godt, hun er også varm, du. Men ligesom sådan der, hvad så du? Prøv at bakke op. Men han er sej. Hvis han har prøvet på en, har du bare lagt det? Han siger bare, du har god smag, jo. Har du ladt det ske, hvis han faktisk prøvet på en? Hvad? Har du ladt det ske, hvis han bare prøvet? Er du dum, bro? Hvad er det for en spørgsmål? Prøv, kan de glemme mig? Han er sat ind til at lukke kære, så hvad er vores bror? Jeg ved godt, hvad for en film han har fået. Det er godt til content. Rigtig, man. Nej, men jeg har mange af de der. Og det er nice, fordi da jeg snakkede med jeres gode mand, hvad hedder det, manager, ikke?
der var jeg sådan, jeg vil gerne lave det her mere, fordi du, jeg synes, det I laver, det griner, det er afslappende og sådan. Og I pludselig fanger mig på et sygt tidspunkt, fordi I kunne ikke have fanget mig bedre på en bedøvende ting, fordi du ved, jeg er det der lidt halvbuse fra i går. Jeg hygger mig, ikke? Kan du følge mig? Jeg synes, det er hyggeligt, det er nice. Skal du også få plads til? Fortæl mig lige om Arsenal Fan TV. Hvordan ender du der? Så Flam er jo Arsenal-fan. Ja. Jeg er Atletico-fan, ikke? Ja. Og vi ender og ser Atletico-Arsenal. Mm. Vi fik nogle billetter af Bentner, faktisk. Det var fucking nice. Det er hans liv. Skud Lorden. Han kender hurtigt Bentner. Skud Lorden. Skud til Lorden. Så er vi ude foran stadion, og vi har altid været fan af det der Arsenal-fan-TV. Ikke? Ja, ja. Så står vi der, hvor... Og det bliver bare filmet sådan der på gaden. Ja, ja. Folk står rundt om. Ja. Og så på et tidspunkt, så tror jeg bare, jeg siger til Flam, lad os lige lægge Arsenal-fan-TV. Ikke? Det er nice. Du Arsenal er Atletico-fan. Så siger han... Mener du det? Ja, ja, lad os lægge det og sådan noget. Så står vi der og venter. Så er der en eller anden Adam, der står der over hjørnet. Så skulle du gå over til ham, så skulle du sige, vi er klar. Så siger han, hvad vi snakker om? Så siger han, jeg er lidt skørende, det der. Kunne det ikke være nice? Så siger han, ja, måske kan I være med, ikke? Mm. Og så var vi de sidste. Så bliver vi bare kastet ind. Nu er det jer. Du ved, oh, we got these guys from Denmark, bla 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 bla. Og Flam, han var bare... Det var der, hvor Flam cementerede sig som legende. Mm. Okay. Fordi... Den der måde, han spiste de der spørgsmål på, ikke? Og mig er ikke lige så god til engelsk, som han er, ikke? Og det der, jeg har det der indisk accent, ikke? Jeg sværger. Jeg ved ikke, hvorfor, bro. Indisk accent. Måske det er, fordi jeg har vokset op i Pakistan eller et eller andet. Åh, nej. Jeg sværger. Men fuck det, ikke? Så Flam, ikke? Han siger alt muligt helt hjernet og ting i det der interview, ikke? Du skal gå ind i Arsenal Fan TV og sådan noget. Bro, han blev... Den dag, det var der, hvor han ligesom... Folk fandt, du er jo okay, han er legend. Mm. Han er det der ægte legende. Men det var også den der prime Arsenal TV. Ja, det var prime, bro. Det var prime, det der. Jeg tror på det tidspunkt, det er så ikke Age World nu, men det var Age World dengang, der siger, at jeg hellere vil have Lacazette end Griezmann. Det er så ikke Age World nu. Ja, men faktisk efter jeg sagde det, blev jeg svinet rigtig meget til. Og så var han faktisk bedre end Griezmann, og så skrev folk, ham her legenden, kan I huske, han sagde, Lacazette er bedre end Griezmann. Mm. Vi hatede på ham, vi har faktisk ret. Mm. Men nu, den er ikke aged bad. Nu er det helt galt. Den er helt bad. Jeg ved ikke, om han spiller hende. Lacazette, han spiller Lyon, tror jeg. Lyon, han er tilbage i Lyon. Hvad med jer? Hvordan startede jeres? Det er podcasten? Nej, bare alt, hvad I laver. Og jeg tog bare en telefon op, filmet. Ærligt. Ja, det var det. Jeg var ved at blive skør af at være derhjemme. Jeg havde ikke set et menneske i 2 måneder udover min familie. Til sidst, jeg tænkte, lad os lige indtægge lidt med. Og så Token var booming på det tidspunkt. Ja, okay. Det er sygt, det der TikTok. I skal lige lære mig det. Jeg har jo ikke TikTok, jo. Det er fint nok, Uno, du kan komme med på en TikTok en dag. Ja, det er meget simpelt. Jeg laver det nu, efter det der interview, de der ting kommer ud, så kommer jeg til at lave det. Mm. Fordi hvor jeg vil gerne have en ny platform, man kan smide ting ud. Også fordi jeg troede, TikTok var sådan noget, hvor man skulle danse. Og, eller det der med at filme sig selv og sådan noget. Ikke? Ja. Og det har jeg aldrig været til. Jeg har aldrig været til det der, ligesom man filmer sig selv. Ikke? Mm. Jeg tror, noget af det første, jeg har set fra jer, det var nogle af dine videoer. Det der, hvor du banner. Jeg synes, det var fucking nice, fordi bare det, du ved, bro, Danmark, ikke? Og især, du ved, feminister og sådan noget, shout-out til alle feministerne og sådan noget, ikke? Jeg kan faktisk rigtig godt lide, om det er en vigtig kamp i du ved, og det er no bullshit. Men bare det, at du har det toneleje, ikke? Det gør rigtig mange mennesker irriteret. Mm. Og jeg kan rigtig godt lide det. Fordi du ved, jeg var sådan her, this guy, that's my man, dem, ikke? Du ved, ham der, han siger tingene, som de er, ikke? Ja, bro, der er intet filter, det er nej, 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 men jeg kan lide det. Du ved, og jeg synes bare, det er fedt, du gør det. Mm. Og du ved, det kan godt være, at jeg måske er uenig i nogle af tingene, du siger. Det er også lige meget, det skal man kunne have i uenigheder. Mm. Yeah. Men bare det, der du lægger af, jeg synes, det er for nice. Yeah, og det var en af de første sådan ting, jeg så. Mm. Og så tror jeg, så nogle andre ting. Sådan, så tror jeg, set bare lige noget hurtigt. Mm. Og det var jeg virkelig sådan, der fik øjne op for, at du ved, sådan, at I laver fucking Benny James interview. Yeah. Bro, du ved godt, jeg har interviewet manden en gang. Yeah. Men jeg har prøvet i hvert fald 2 gange. Ja, han er ikke sådan. Og du skal lære noget også. Du skal lære noget også, derfor ikke tænkt. Hvor er det? Nej, jeg sværger. Altså, jeg mener det ærligt. Jeg så tænkte sådan lidt. Bro. What the fuck? Hvordan har I fået... Det er læs, bro. Jamen, jeg var sådan der. Hvordan har I fået Benny James til interview, bro? Ærligt, altså, bro. Og jeg var sådan der. Jeg var i chok, jo. Og ikke bare et interview, hvis der er en time eller sådan noget. Til gengæld har jeg ikke set det endnu. Jeg har set noget af det. Mm. Men det er fordi, jeg har tænkt mig at sætte mig og se det. Okay. Altså, vi snakker det hele, ikke? Der fik jeg virkelig sådan der øjne om, så sådan, okay. Respekt. Hvis det er, jeg kan godt skaffe dig Benny James. No. Hvis du skaffer mig en trøje FIFA, hvis det er. Ja, så kan vi lave sådan en aftale. Hvad for noget trøje FIFA? Man prøver lige at stikke lidt højere. Jeg kender jo godt Benny og sådan noget, men det er mere det der med, Benny har altid bare ikke vil lave interviews. Han er ikke så meget for interviews. Ja, han er meget chill. Ja. Altså, jeg skal ikke lyde, jeg har ikke hørt ham snakke sådan der. Jeg vidste ikke, han kunne snakke, som han gør. Jeg blev overrasket over, hvor meget sådan, han er rigtig god til at snakke. Ja, han fyrer den. Den er nice. For mig er den...
vigtigste mand i dansk musik. Mm. Altså sådan, han er, har lidt... han er grunden til, at, du ved, at folk føler, at sådan, du ved, har den stil, de har og alt det der. Og sådan noget. Jeg føler, at han er pioneren af dansk rap eller musik, eller urban, ikke musik, men sådan, du ved, det urban shit. Ja. Kulturen der, ja. Ja, ja, 100, bro. Du skal tænke på, dengang, da de startede, der klippede han, filmede, lavede beatsene, og rappede. Det sagde han. Det sagde han. Fucking stilet, det der. Ja. Alt det fucking stilet. Hjerne det. 10 minutter mere. Vent. Jeg har et spørgsmål, faktisk. Ja. Kom på banen, min bror. Hvilken person har du interviewet eller mødt, hvor du virkelig har været sådan der, nu er jeg starstruck-agtig, eller følt dig? Men han bliver jo ikke starstruck. Nej, men jeg er blevet med nogen, jo. Okay. Der, selvfølgelig var jeg starstruck med Fabulous. Det var min yndlingsrapper, det var mit første interview. Ja. Din første interview med din yndlingsrapper? Er det ikke han? Folk starter med det der interview, det der hele, det der. Ej, men så bygger de så op. Det er derfor, du ikke er blevet der. Jamen. Nej, men jeg tror, det er... Og problemet var, hvorfor er der altid skumle historier, hver gang jeg skal fortælle? Jeg har lige spillet fodboldkamp dagen før, ikke? Ja. Og en eller anden årsag så, til kampen, så falder jeg, og en han lander ovenpå mig, så træder han mig i øjet. Så jeg har sådan blåt øje. Ja. Og vi skal til at lave det der interview. Jeg har bare et kæmpe blåt øje, ikke? Mm. Så jeg tager solbriller på. Oh. I kan godt høre det her, ikke? Ja. Den der, den skal på TikTok, ikke? Jeg skal interviewe Fabulous. Jeg har et blot øje, jeg tager solbriller på. Gæt, hvem der også har solbriller på. Han har også solbriller. Ja, selvfølgelig, det er Fabulous. Stilet, bror. F.A.B. Ja, det var hans ting. Ham, der skal interviewe ham, har også solbriller på. Det er stilet, bro. Så klikker jeg. Men det var hans ting, jo. Det var hans ting. Ja, ja, det har altid været hans ting, ikke? Men hvordan reagerede han på? Og så kommer Flam også. Han har lagt den der babe hoodie dengang, du ved, ikke? Altså, der var ikke, nu føler jeg så mange i Danmark, der lagde babe hoodies dengang, ikke? Det var også fucking dyr. Babe hoodie, mig med solbriller, læderjakke, så Fabulous solbriller, vi sidder i en eller anden lædersofa i Vega, interviewet starter, jeg er fuld nøjeren på, jeg har aldrig prøvet at lave interview på engelsk, jeg er helt nøjeren, jeg føler, jeg choker og sådan noget, interviewet starter, jeg sidder og tænker sådan noget, hvad er det for en film, vi er i, ikke? Jeg sidder med fucking solbriller på og interviewer min yndlingsrapper, ikke? Som jeg har lyttet til hele livet, der kan jeg godt huske, det var sådan der, wow, det var sådan der, i forhold til det. Kokser du? Ja, det føler jeg lidt, selvfølgelig. Det gør man da. Det gør man jo, når man laver ting, men man kan altid bare klippe lidt i det. Ja. Men det der, ja. Men starstruck, det var jeg... Det må jeg give. Det var jeg, da jeg mødte min yndlingsfodboldspiller. Det var Fernando Torres, ikke? Okay, sygt. Har du mødt ham? Ja. El Nino! Snakker I sammen? Er I overrasket? Hvem har han ikke mødt? Hvad har han ikke lavet? Kom nu. Ja, det var en skør movie. Du må der. Have en kontakt til Drake. Nej, ved du godt, ikke, der er folk spurgte mig på et tidspunkt, hvem vil du allerhelst interviewe, ikke? Så har jeg altid sagt Jay-Z, Eminem og Kanye. Okay. Det var min det der mål, ikke? Kanye-stilet. Men det nåede vi aldrig. Og det kommer jeg nok heller Kanye, ikke til at nå. Kanye er på en anden ting nu, hvor han er... Jeg gad godt at interviewe nogle af de der, fordi oprigtigt, og det er ikke fordi, jeg skal lyde som storhedsværende videre og sådan noget, men det er også bare ud fra, hvor mange mennesker, der har sagt til mig, at det interview, de har lavet, har været det bedste, de har lavet. Mm. Også med Kieran forleden, der jeg interviewede ham, så sagde han også, det her, det var, han sendte sådan en talebesked, og jeg blev fucking glad og stolt, fordi det var, jeg går op i det, jeg laver, og sagde han, det er det bedste interview, jeg har lavet, bror, og det var nice og sådan noget der. Mm. Så var jeg sådan, okay, nice, fordi det var, jeg altid respekteret hans karriere og det, han laver, ikke? Mm. Men Torres, det var nice, det var fucking skævigt. Der lavede vi en hat-a-cat. Jeg har jo altid lavet altså sådan hat-a-cats sådan der, nogle gange for at få interviews. Hvad var din drikstruks? Drikstruks. På Roskilde har vi også lavet god hat-a-cat for at få nogle interviews. Altså, man bliver nødt til at hustle, ærligt, nogle gange. Altså ikke på hustle på en forkert måde, men hustle på sådan en måde, hvor du kan ikke bare... Bro, nogle gange du skriver til et pladeselskab, ikke? Og så siger de faktisk nej, før de har spurgt artisternes management. Fordi de ikke vil have, at du laver det også. Yeah. Ikke? Det er lidt nederen, men it is what it is. Dårligste var grineren. Jeg kender en Shabab inde i FCK, ikke? Yeah. Så han ved, jeg er kæmpe Atletico-fan. De skal møde Atletico. FCK Atletico? Må jeg overhovedet fortælle det? Ja, det er fint nok. Hvornår er det her? Vi cutter det bare, hvis det er, så nej, men det er fint, jeg må gerne fortælle dig. Han er en shabab, jo, men det er mere sådan, at du ved, han har også lavet en hat-a-cat, jo, ikke? Ja, okay. Han arbejder der stadig. Så bare spørg ham. Men han var sådan der, bro, jeg ved, du elsker Atletico, og Torres spiller jo i klubben, han lavede comeback. Så lad os lige, du ved, ikke? Så var jeg sådan, kan du lave en eller anden film? Og normalt, jeg spørger ikke om sådan der tjenester på den måde, ikke? Mm. Det er faktisk... Jeg har sådan en ting med, jeg føler, det er ligesom, hvem vil være millionær. Du har de der tre livlinjer. Ja. Så jeg kender for eksempel Bradway, så har jeg spurgt ham om min billet en gang til Barca, så føler jeg ligesom, så har jeg brugt en livlinje. Ja.
Og jeg vil helst ikke være sådan en type, hvor folk føler ligesom sådan. Jeg vil allerhelst have, at hvis folk nævner mit navn, så er det mig, der har hjulpet dig mere, end du har hjulpet mig. Ja. Ja. Eller ikke hjulpet, men sådan gjort mere for dig, end du har gjort for mig. Du vil hellere give mere, end du modtager. Ja, præcis. Ja. Ja. Og så siger han, prøv at høre, jeg har en skøn movie til dig. Ikke? Så siger jeg, hvad for en? Jeg giver dig pressekort, og så går du op i presselokalet, når der er pressemøde. Det der, hvor de sidder bag den der, væg, ikke? Yeah. Så kommer jeg ind, ikke? Så er Simeone bare foran mit hoved. What the hell? Og jeg elsker Simeone. Det er min det der, ikke? Jeg er svær. Hvordan kan du lide ham? Nej, du er ligesom, du hvis du ikke kan lide Simeone... Hvis du ikke kan lide Simeone som menneske, som træner, som du ved... Det kan godt være, at han spillestil, det vil sige, men som menneske, alle kan lide Simeone. Ja, selv spillestil. Selv alle andre hold elsker Simeone. Du ved, altså, sådan, han er en mand, forstår du? Men det der også... Der, hvor jeg fik respekt for ham, det var, da han sagde... Han tog ridden frem til Ronaldo, han lagde sig, kom. Og så fik han den tilbage igen. Nej, ikke ja, det er rigtigt. Der, hvor Valverde takler Morata bagfra, sagde han, jeg har gjort det samme. Ja. Sagde det bare direkte. Det er det, jeg mener. Det er sådan nogle ting, han siger jo, ikke? Som er nice. Det kan så kommer ind, så Simeone foran mit hoved. Jeg kunne huske, jeg lavede det der. Så, du ved ikke, det var underligt. Også fordi fodboldspillere og rapper, det er en anden ting. Fodboldspillere, de har mere stjernestøv. Ja, ja. Fint nok. Jeg ser det her, der. Jeg kan ikke huske, hvem der mere sad der. Jeg sad der. I princippet, hvis jeg havde lyst, jeg kunne stille et spørgsmål. Jeg var det der press. Og jeg har også pressekort selv, du ved, ikke? Det er sygt med et pressekort, ikke? Ved du, hvad du kan gøre? Når du har et pressekort, det er udløbet nu, ikke? Mm. Men lad os sige, der er en politi, det der, hvor de har spærret. Ja. Og du skal hjem. For eksempel lige nu, der er sket et eller andet, de spærrer det. Så kan du tage dit pressekort frem, og så kan du køre igennem, hvis du har lyst. What? Ja, det står på kortet. Er det udløbet nu, det der? Ja, desværre. Men jeg tror ikke, de kigger, om det er udløbet. Jeg ved ikke, om jeg har det stadigvæk. Nå, det var bare lige en ting, der meget griner. Fint, når jeg går derud derfra, det der presser noget, så siger han til mig, prøv at høre, gå herned. Det er, hvor fotograferne er. Jeg tror, hvis jeg er sikker på det, så hvis du stiller dig lige her, så kommer spillerne til at komme gående ud på banen for at varme op. Nå, og så kan du stoppe det er dagen før, tror jeg, det er. Ja. Eller på dagen, jeg kan ikke huske det. Fint nok, jeg står der. Jeg kan huske, at det der hele, det der. Jeg føler mig som en lille dreng på 16 år. Det er totalt ejbe, ikke? Står jeg der, og så begynder spillerne kraftigt med at komme gående. Det er der lige her, ikke? Jeg stopper lige. Har du en til at filme dig? Jeg havde en til at tage billede hos bror Dejan, faktisk. Ja. Men der var ikke rigtig noget film, det var bare billede, ikke? Ja. Ja. Så kommer folk stille og roligt gående. Kommer der, jeg kan ikke huske, hvem der kommer gående. Nogle af spillerne, jeg tænker, sygt. Så kommer Chris Mann, kan jeg huske. Sygt. Og ham hader jeg. Og han kommer gående og siger sådan, fjern lige ham, det er og så kraftede mig til sidst, den aller sidste spiller, jeg kommer gående, det er Fernando Torres. Helt bedøvende, stille og roligt. Og bro, du skal huske en ting, der er rigtig fucked up, ikke? Mm. Dem, der står der, de er på arbejde som fotografer professionelt. Ja. Jeg står der som fan, bro. Ja, det er rigtig nok. Så du ved, Fernando Torres kommer gående, jeg spørger, kan jeg lægge et billede med ham, ikke? Ja. Han siger, ja, men han bliver også forvirret. Hvorfor vil fotografen lægge et billede med ham? Ja. Jeg tager billedet. Imens jeg tager billedet, så tænker jeg, bro, jeg møder aldrig manden igen. Ja. Det er min yndlingsfodboldspiller. Det er grunden til, at jeg er Atletico-fan og alt det her. Sådan noget. Så begynder jeg at sige til ham sådan der, jo, bro. Sådan, jeg tror, han spørger mig, hvordan kan det være, at du er Atletico-fan, tror jeg det er. Eller et eller andet, ikke? Mm. Fordi han tænker, du er i Danmark, er Atletico-fan. Og jeg sagde til ham, at jeg har været Atletico-fan i sådan noget, 17 år. Mm. Siden han var 17. Og så siger jeg til ham, jeg købte dig i manager, sagde jeg så til ham. Så siger han, hvad? Så siger jeg, jeg købte dig i manager, du har lavet garnet kasser hele tiden i det der fodboldmanager. Yeah, yeah. Så der lærte jeg dig igennem manager, og så min far er serber, og det er Radomir Antic, som har både været træner i Barca og Real, han vandt det dobbelt med Atletico dengang, så min far introducerede mig ligesom for, åh, det har holdt det nice, du, de har serbisk træner og sådan noget. Og så forklarer jeg ham hele den der movie med fodboldmanager, serbisk og han træner. Og det er det, jeg vil fortælle dig, bro. Okay. Han er på vej ud til træning, bro. Ja, ja. Og jeg tænker, lad mig lige have en snak med ham. Han var præcis sådan, som jeg havde regnet med, Torres var. Mm-hmm. Et godt, rart menneske. Og så kan jeg huske, hvor stod vi og snakkede, vi tog det der billede og sådan noget der. Det der billede, det er fucking sjovt. Jeg har ordentlig fed mave på det ude i siden, ikke? Jeg hader det der billede. Bro, det ligner jeg det der fuldt flæskesvær, ja, ikke? Tal ejp. Og så, så går han, ikke? Så går han. Og jeg er det der helt, oh bro, jeg snakker med min yndlingsfodboldspiller, sådan det var random, ikke? Så kigger han på et tidspunkt tilbage, så gør han sådan her, det var ligesom sådan der, yeah, ligesom nice, du har mødt dig, du er nice, du er ikke bare fan for sjov, der er en historie bag det, han gav mig det der blik, ikke? Yeah. Så
huske, jeg gik derfra, og så gik jeg over til ham med Misha Babs, og sagde til ham, bro, whatever you need, send i life. Ja, du ringer bare, bro, altså sådan der, jeg skal nok, du vil hjælpe dig, det er lige meget, hvad det er, ikke? Mm. Husk, ja, det var fucking nice, bro. Det var sådan, og normalt så går jeg ikke op i sådan noget star shit i det der, men det er noget andet, bro, når det, du ved, det er en person, du har, siden du var lille, du, du har set op til ham. Må jeg spørge om noget, ligner du i det mindste en presse? Nej, bro. Du kom bare normalt. Ved du hvad, det var endnu mere underligt også, nu når jeg tænker over det? Bro, jeg havde Atletico-trøje på. Du kom ind sådan der. Kom du ind, som du ser ud nu? Det var udenfor. Det var udenfor. Hvor du er der fuld. Er der med græsplænen. Med græsplænen. Oh, med græsplænen. Og jeg var så slet ikke, hvordan jeg ikke blev smidt væk, bro. Det er sådan lidt. Åh, ja, ja. Hvis du gik helt stille og roligt, passer dig selv, og har det kort på dig. Hvor det next level bedøvenhed. Jeg er faktisk meget glad at fortælle sådan nogle her. Det er meget rart at være her, bare sådan afslappet sådan der, og bare fortælle nogle af de der ting. Det er sjovt, for der er jo mange, der spørger mig om sådan nogle spørgsmål, men jeg har jo aldrig snakket om sådan nogle ting i et outlet. Jeg tror, jeg har den der tortoise historie, jeg har fortalt i en lidt kortere, hurtig historie eller andet. Men den er sådan der i dybden. Er der en, som du skal ud med? Som jeg hvad? En historie, som du skal ud med. Som du bare føler, at den her. Vi skal komme med det, bror. Bro, jeg har mange historier. En koncert, hvor der skete noget skørt eller sådan noget. Altså, jeg har fået shout-out af Storms i 2 gange, tror jeg, til koncert. Yeah. Men det var sygt, at Dave, han shout-out mig out. Åh, det er rigtigt. Wow. Dave shout-out ja, også. Det var sygt. Stilet. Det var hvornår faktisk, det var sygt. Og det var som om, jeg vidste, at han ville gøre det, fordi jeg tog min telefon frem, da han begyndte at snakke. Rigtig, så jeg fik det på video. Ja, det var det på din Instagram. Det er som om, jeg vidste det. Det er fordi, jeg bookede Dave, jeg tror i 2015, ikke? Mm-hmm. Så fortalte han den her historie, da han stod i Forum, at han var på vej til Danmark, han skulle lave sit første show ud af UK, tror jeg. Og så var han i Manchester, og så lige pludselig et eller andet, så kunne han ikke finde sit pas. Så jeg tror, han tager faktisk toget. Okay, sygt. Dave i S2. Fra Manchester til London eller sådan noget, fordi han skulle hen til pass et eller andet. Og det siger han på scenen. Han forklarer om historien, hvordan sidst han var i Danmark, der optrådte han sådan et lille sted, hvor hans manager var der. Og så er Shufi. Ej, slå væk. Nej, det kan ikke være med. Vi sagde det med drivende podcast. Nej, jeg løg sjov, Beep. Og så, fortæller han den der historie, man har glemt sit pas. Og så siger han til sidst, that's a true story, as Daniel. Du var. Og så var folk sådan, var det dig, han sagde, Bri? Ikke? Så var jeg sådan, ja, det tror jeg. Hvorfor skulle han ellers sige det? Yeah. Så var jeg sådan, okay, hårdt. Så mødte jeg ham så bagefter backstage. Han var totalt flink. Oh, han er fucking nice. Dave er faktisk, men Dave er fucking også speciel. Hvorfor? Han er bare meget artistisk. Altså sådan, okay. Han er, Storms er ligesom Mandem, du ved det der. Yeah. Dave er lidt mere sådan. Mere social. Ja, på en eller anden måde, men mere også sådan, han er lidt anderledes. Okay. Han er sådan lidt speciel. Ja. Ikke på en negativ måde, men han er sådan. Ja, jeg tror også, det kan man også mærke i hans musik. Han har meget dyb musik. Ja. Altså, han meget synger med følelseagtigt. Jamen også bare det der med, at han har nærmest et album, hvor det handler om, at han går til terapi hos en psykolog. Det er ikke psychodrama. Så det var meget sygt, det der. Men han virker også meget som en dyb person, men ja. Hvis jeg værste, I skal til at runde af nu, det er også lidt galt. Og du bedøver, du skal lige have et hånd. Det er et skørt liv, du har løbet med, og du stadig lever med. Rigtig, rigtig stor tak til dig i dag, bror. Tak for, at du kom med. Tak for, at du det er meget, der takker, og ærlig respekt for det, I laver. I skal bare blive ved og blive ved med at være det, der I er bedøvende af jer selv, fordi det er det, folk gerne vil have, du ved. Og så bare pas på de der kæs derude. 100. Jeg vil sige tak for denne gang. Jeg vil sige, hop ind, like, subscribe på YouTube. Også like mig også. Ja, følg lige Drux. Hop ind og følg Daniel Drux. Ham, der laver driks op i kontoret og laver forhandlinger. Laver du mange damer og spørgsmål? Nej, spørgsmål er, om du laver mange damer, bror. Ja. Bror, der er ikke noget spørgsmål her. Vi kender svaret. Laver han, eller hvad? Han laver ikke. Snakker om dig. Nej, bror, det skal lige fuck med ham her. Bedøvende, happy. Sådan.